gæst her i bilen i dag er en rigtig AGF-KFR, Frank Pingel. Faktisk den første, jeg snakker med, hvis man lige ser bort fra Flemming Østergaard, som jeg ikke har enten spillet sammen med eller imod. Han var aktiv i årtier før jeg var, så vores veje lige har aldrig krydset hinanden. Men ikke desto mindre, så glæder jeg mig utrolig meget til at høre om hans karriere, som jo har budt på rigtig, rigtig mange ting, både i indland og udland. 11 landskampe, 5 mål. Det er en rimelig flot statistik. Så kig med lige om lidt, når Frank han sætter sig ind i bilen. Det skal nok blive rigtig interessant. Hej der. Hej. Går det lige meget, det godt? Jo, jeg bliver jævnligt testet. Jamen det gør jeg, jeg har det. Har du alt udstyr og sådan noget herinde? Altså? Ja. Jeg har et kamera derovre og så et heroppe. Jamen det kan gå her sjovere så. Alt vel? Ja. Ja, det var godt. Hvad med dig? Jamen det går sgu fint. Ja. Jeg har købt en lille... Nå, det var klasse. Jeg tænkte lige, om jeg skulle tage noget med eller noget andet. Jeg tror, du skal til Sjælborg, inden du begynder at bip. Så begynder jeg bare at bip. Mm. Jeg var lige nede for enden af vejen dernede. Ja. Hold nu kæft, et skud, der ligger nede. Det er helt vildt. 50 mil eller sådan. Koster det? Ja, det gør det. Det er sindssygt. Jeg tror bare, det her en gen, for han købte huset, og så rev han det ind i, der var der, og det var altså et lækkert hus i forvejen. Det gør de, det begyndte at gøre herude nu alle sammen. Altså, det kommer ikke til at stå for min, men altså, det er, så du det der lige to, altså der er sådan et hvidt et, med sådan en tårn på lidt længere, ja. Nej, jeg så kun lige nede for enden. Nå, til venstre. Nå, men der bor min svigermor nede, hold kæft, hun har så også palast der, det kan jeg sige. Nej, du bor sgu også en meget lækker sted. Nej, det er, det er midt, det er sådan bedre inde bagved, fordi der går det sådan, altså vi har sådan, du ved godt, det går op i en, så vi er ovenlys og hemse og sådan noget, du ved. Okay. Så det er rigtig hyggeligt sådan delt ind, når man, vi har kontor og soveværelser og sådan noget ovenpå, så, og så har vi en mega god have, fordi vores den ligger jo med sol hele dagen og sådan noget der, ikke? Det gør de ikke over på den anden side af vejen. Men stranden er helt sindssygt god. Ja. Er virkelig god. Det er et lækkert område det her. Ja, det er det. Altså, det er lækkert. Det er bare pisse dyrt. Ja. 50 eller 80 i ejendomsskatter måde. Ja, det er sygt god, ikke? Ja, det må man sige. Men nu er det fordi, min svigermor, hun boede i hovedet, faktisk derfor, altså, jeg blev jo skilt, og så, og så fandt jeg en ny 11-årig, hun er altså ingen børn. Og så skal man på den igen. Så, ja, så røg, og jeg var jo steriliseret det hele. Jeg havde 3 børn for det første, og tænkte, ej, jeg skal ikke. Jeg tænkte, gik jeg med til én, ikke? Ja. Og så var det selvfølgelig, fordi det skulle sendes op, ikke? Så, var det tvillinger, så? Det så fik jeg tvillinger. Ja. Men de er så 8 år nu, ikke? Også? Ja. Så det er... Altså, det, så det vil være selvkørende? Ja, det bliver 9 i weekenden, ikke? Også? Ja. Fedt, du kunne tage dig tid til det her. Ja, men det var sødt. Til trods for, at vores... Nej, det er jo egentlig aldrig nogensinde har krydset hinanden. Nej, altså, det, ikke spille mod hinanden. Nej, men jeg kan godt huske dig, sådan noget, fordi du kom jo, altså du var jo lige frem der, hvor jeg begyndte at... Altså jeg tror faktisk, at jeg spillede lidt, for jeg spillede faktisk i... Jeg var jo oppe i fremad der på et tidspunkt. Jeg stoppede lige på, og så gik jeg i gang igen. Års fremad? Ja. Ja. Og dem var jeg jo med til at spille op i Superligaen dengang. Ja. Så, så tænkte jeg, ved du hvad, så sagde jeg mit arbejde op, og så tænkte jeg, ved du hvad, nu gør jeg kraftigt med, nu tager jeg lige et år derop. Mm. Jamen, så er det ikke utænkeligt, at vi måske lige har... Jamen, så røg mit knæ jo i stykker igen. Ja. Så må det jo stoppe. Ja. Det var så lige der, jeg havde sagt det hele op. Jeg havde faktisk et godt job og sådan noget der. Mm. Så skulle jeg til at starte helt forfra. Det var også lidt træls. Sådan er det nogle gange. Ja. Men født og opvokset i Aarhus? Ja. Ja, ja så det, jeg har kigget mere og mere i Aarhus. Ja. Nej. Men altså, jeg har faktisk spillet længere tid i Brøndby, end jeg spillede i AGF. Ja. Det havde jeg faktisk kun et år i AGF. Jeg flyttede klub bagover, ikke? Så. Jamen, når man kigger ind på... Nu har jeg været inde og lavet lidt research. Når man kigger ind på... oversigten over de klubber, der spiller i, så står der, at du har spillet i AGF i 4 eller 5 år, faktisk. Nej, det passer ikke. Det passer ikke? Nej, det passer ikke. Nej. Men fordi... AGF, det var den første klub, du kom til sådan professionelt? Ja, jeg spillede faktisk sådan en halv professionelt i Skovbakken. Okay. Hvor jeg fik sådan en delkontrakt. Ja. Der var sådan en halv... Altså, jeg fik et job, ikke? Og så fik jeg løn ved siden af. Mm. Men var det også sådan i AGF i starten? Altså, det var fuld tid. Det var fordi, så valgte jeg, og de ville skrive med mig helt. Jeg skrev rent faktisk med IKAS først. Okay. Og så ved helt fortrød jeg faktisk lidt. Da jeg var ude at se det, så var jeg ude på søgte Jim Møb. Ham havde jeg jo mødt op igennem årene og var min ven og sådan noget der. Ja. Og så inviterede han mig derned. Så var jeg nede at spise sammen med konen dernede ved dem, og så alle byen, og tænkte, det var kun en gage. Der var en gage med noget. Og jeg var rigtig bydreng, ikke? Og så tænkte jeg, det så gik det godt for mig ud i Skovbakken, ikke? Så, du ved, altså, det var faktisk derfor, jeg skrev med dem. Og AGF, dem havde jeg snakket med inden. Ja. Og så dengang, så sagde de, at den kunne jeg ikke få. Så Erik Sten, den smed jo sådan set bare. Så
smed sådan set bare kuglepinden ned, så siger jeg, altså, det gør det ikke, at han vil presse mig, ikke? Altså, jeg vil have det der, hvis jeg skulle starte op derude, ja. Så sagde han, at det gad jeg ikke. Og så havde jeg ikast i baghånden, og så skulle jeg snakke med dem bagefter, ikke? Så sagde jeg, går lige hjem og overvejer det. Og så gik jeg ud, så kunne jeg kraft, så kunne jeg få den løn, jeg gerne vil have derude. Så tænkte jeg bare, det gør jeg bare. Men så fortryder jeg jo, ikke? Og så gik det rigtig godt de sidste halvår der, hvor jeg lige skulle spille ud i Skovbanken, inden jeg skulle træde til. Så ringede Sten til mig, ja, men hvad er det for en kontrakt, du har lavet med dem? Det er bare, jamen, vi har bare skrevet på et stykke papir. Du ved. Men er det godkendt af DBU? Nej, det var det ikke, sagde jeg. Og så kom du lige herud, og så snakker vi lige sammen igen, sagde han. Så. Og så sagde han bare, hvad er det, du får der? Jamen, jeg får sådan. Jamen, så fik jeg så 5.000 mere om måneden derude, og så sådan. Og så står jeg for alle omkostninger for at få dig fri derude fra IKAST. Ja. Så sagde han, og du får, kom ikke til at høre noget fra det. Altså, ikke noget ondt, og jeg ringede også til IKAST, sagde, jeg skulle fortrudt det og sådan. Og, og så hørte jeg ikke mere, så tog jeg ikke Sten resten. Og så klarte han mig ud af den, og så var min kontrakt. Så lavede jeg 4 år med AGF. Ja. For jeg tænkte, når jeg skulle starte med at spille, som professionel, så skulle jeg give det en chance, ikke? Ja, ja, præcis. Så... Men hvad var det for en klub, du kom til? Fordi man har jo hørt, og nu har jeg snakket med nogen, som er noget yngre end dig, som også har spillet i AGF. Ja. Men altså, hvordan var miljøet i AGF? Altså sådan, hvordan var tonen? Fordi man har hørt nogle historier, der bliver gået til den. Og, altså, de vandt jo, da jeg lige der kom der til i 87, ikke? Der skrev jeg med dem. Jeg skrev i 86, ikke? Men der blev de jo dansk mester. Ja. Og der var et hierarki uden lige, ikke? Med John Stampe og så hans rygklapper, han har sagt. Okay. Men altså, det var ham, der styrede det? Det var ham, der styrede det, 100%, ja. Ikke? Og så var der jo Troels og mange andre, men fornuftige, og Lundqvist og alle de der, ikke? Ja. Altså, men fornuftige mennesker og sådan noget der, men John var jo lidt sådan tyrannisk, ikke? Altså, men et godt menneske, altså hele vejen igennem. Jeg fik jo rigtig godt forhold til John, men det var sådan her ikke ærligt. Men vi gik sat nemlig til den, ikke? Altså, for jeg, altså... Men var, de, ikke, var det ikke noget med din... altså, var det ikke noget med din personlighed at gøre også? Fordi, altså, jo, ja. Du er jo sådan en, bare... Ja, jeg kører på. Jeg er også ligeglad med, hvad sådan nogle autoriteter siger og sådan noget der. Ja. Jeg prøver mig faktisk ikke om sådan noget der. Har det nogensinde bragt dig i problemer? Ja, masser af gange. Ja. Også altså, på fodboldbanen? Altså det her nej. Altså, det var selvfølgelig godt. Dengang kunne man godt lave albuer og lave lidt sådan. Nej, det gjorde det faktisk ikke, fordi at jeg lærte jo selvfølgelig også at opføre morgen. Ja, men det er jo klart, når man var en gadedreng og rendte derop og bokset og alt muligt mærkelige ting. Der var ikke den idrætsgren, jeg gik til og sådan noget der, du ved. Så, altså, det var ligesom her, jeg kunne hæve mig, ikke? Det var min sport og sådan noget, ikke? Så jeg var ikke verdens bedste i skolen og sådan noget. Så du satte dig igennem fra starten af? Ja, det gjorde jeg. Da du kom ind til AGF. Ja. Men det gik jo også hurtigt derfra, gjorde det det? Jo, det gik over. Hvis du kun var der et år? Jeg var der kun et år, så blev jeg solgt. Og hvad var, altså, ved du, hvad du blev solgt for dengang? Ja, det kan jeg godt huske. Kører vi nu? Ja. Nå, den kører, okay. Ja. Nå, men jeg blev solgt for, jeg tror det var 3,5 millioner, eller 3,3, sammen med Bjørn Christensen til Newcastle. Og det var sådan en dobbeltpak? Ja, det var en dobbeltpak. Okay. Han skulle så spille, jeg kom over med det samme, de ville gerne have mig med det samme. Ja. Og der havde vi spillet en træningskamp mod QPR, og der er James Smith, han var træner for dem dengang, og så kom han til Newcastle, og der har han set mig og Bjørn. Og danske spillere var jo sådan set billige i den målstok over i England på det tidspunkt. Ja, men det var stadigvæk 3,5 millioner, det var stadigvæk mange. Ja, det var pænt mange. De kunne købe en ejendom herinde i, inden ved Tivoli Friheden, inden ved Stadion Allé derinde for, der, for de penge der, ikke? Så det var da pænt mange penge, de fik af AGF der. Ja. Det var det. Altså, jeg tror ikke engang, de fik så meget fra Flemming og nogle af de andre, fordi de... Det tror jeg ikke, de gjorde dengang. Var det på det tidspunkt, du også... kom ind og begyndte at snuse det landshold, eller var det først? Nej, det gjorde jeg egentlig, men altså, der var faktisk flere gange over i Newcastle, hvor jeg spillede rigtig godt derovre og sådan noget, og det gik rigtig godt. Hvor jeg egentlig ikke kunne forstå, at han tog nogen af de hjemme. Det var Flemming Christ, så tog han ham med, du ved, fra Lyngby. Og det var Rikke Møller, der var? Det var Sepp. Det var Sepp. Men Sepp var mere til den gamle stil, ikke? Ja. Så Sepp får jo et forhold til senere, hvor han forklarer mig, du ved godt, men der er altid folk, der har holdt fingre for mig nogle gange, fordi at jeg sagde min mening, og jeg var jo en ild, og, ikke? Så
Men der er også nogle, det var ligesom dengang, der tog de jo alle de der, hvad hedder det, sikre, ikke? Altså alle dem, ja. Altså han scorede også mange mål her hjemme i Danmark og sådan noget der, men altså jeg spillede der i Newcastle og gjorde det godt. Og, så jeg regnede, jeg fik faktisk, jeg tror, jeg fik min første udtalelse derovre. Og hvordan var det at komme derover? Altså det var jo fuldstændig anderledes end... Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, det fik jeg først i Brøndby. Okay. Nå, men det var sgu godt. Ja. Altså det var fantastisk. Altså jeg var ikke verdens bedste til engelsk. Jeg kunne da noget, hvad hedder det, noget skoleengelsk. Mm. Og det var sådan mere amerikansk også, ikke? Mm. Nå. Så jeg kan huske, gang jeg skulle op på kontoret, hvor jeg sagde, at jeg var ved at være træt af og hvad hedder det, at bo på hotellet, ikke? Jeg boede faktisk sammen med den tidligere Arsenal, hvad hedder det, venstre bak, Kenny Samson. Ja. Ham var jeg meget sammen med. Han tog så meget af mig derovre, dengang jeg kom over og sådan noget der. Så det var en pisse fin fyr og sådan noget der, ikke? Og så går jeg op til ham med Mr. Cushing, og så siger jeg til ham, at Mr. Cushing, nu it's about time I get my apartment. Mm-hmm. Så sagde han, ja, today you will go out and see three flats, sagde han så. Okay. Så sagde jeg, I don't need a flat, I need an apartment. Så er der godt at se, hvor godt mit engelsk det var. Det var fordi jeg kunne, jeg havde hørt, eller fulgt med i de der amerikanske serier og alt sådan noget der. Så, klasse. Dem griner. Kæft, jeg følte mig dumt, da jeg gik ud af. Det var meget god. Ja, det var sjovt. Nå, jamen, jeg sad jo så rigtig meget tipslørdag og sådan nogle ting dengang. Det var jo meget, altså... Jamen, det var jo... Det var fysisk. Altså, det var fysisk. Spillestilen derovre. Ja, det var det. Men det passede vel meget godt til dig, dengang du... Ja, det gør det. Altså, jeg mærkede faktisk ikke sådan rigtig noget. Jeg synes ikke, at det var sådan... Altså, jeg var jo vant til at gå op og tage alle de der dueller i luften og alle de der ting. Og... Ja. Der var en tidlig træner, der startede inden og skrev med Skovbakken. Jeg fik en gammel fuglebakkemand, som var spillet ud af AGF for mange år, Frank Rosen. Han var faktisk også på landshold nogle gange. Mm. Han fik jeg som træner op på Fuglebakken, og sådan set ham, der lærte mig af de der forskellige ting. Altså, han sagde, du skal ikke gøre det, for jeg vil jo dribble, jeg vil det hele. Altså, sagde han, du skal gøre det, du er god til. Du er god til fire ting. Du løber stærkt, og du skyer med godt med begge ben, du har godt overblik, og du hater godt. Ja. Det er det, du skal koncentrere dig om. Ja. De andre ting, det skal du ikke... Der spiller du bare 1-2 og sådan noget. Keep it simple. Ja, keep it simple. Og den koncept, den prøvede jeg så at køre efter for den gang, der, ikke? Og det var faktisk meget lige den engelske spillestil. Mm. Så det var så simpelt også, ikke? Fordi at, hvorfor skulle man gøre nogle ting, man ikke var god til, og det her med de andre ting til? Så jeg var inde og tage de der slagsmål og gøre alle de ting, jeg kunne derovre. Ja. Ja. Så jeg synes faktisk, at jeg holdt mig bare til den liste, jeg var lært op til. Så det gik pisse godt. Hvordan var det at skulle til at sætte sig igennem igen? Fordi du havde jo lige sat dig igennem. Altså, det var jo, jeg kan huske, Ikast havde en, der hed Rob McDonald på et tidspunkt. Mm. Kan du huske ham? Nej. Han var sådan en høj fyr også. Han var også i Newcastle på det tidspunkt. Ham havde jeg spillet imod. Vi havde en del med Ikast at gøre. Vi mødte dem nogle gange i pokal med AGF og sådan noget der. Ja. Så ham lærte jeg hurtigt at kende derovre i Newcastle også, ikke? Så når man kommer over alene, og mit engelsk, det var jo ikke alt for godt, men det var fint nok, ikke? Men altså, så var der jo til træning der var der en, John Henry, så han, jeg kunne kraftigt ikke forstå, fordi jeg tænkte bare, hvad fanden, det går det ind, jeg må nok til en her til træning. Mm. Hver gang jeg har afleveret bolden, man så bærer hjernet ned, men så kom han bare i en glidetakt, og tænkte, det er en dæmme aggressiv forsvarsspiller. Så kom Rob over, så han, lad være med at tage det af ham, han er angriber, han er bare ude på at skræmme dig. Nå, tænkte jeg, så skal han kraft det med få igen, tænkte jeg, så kom han jo fjerde gang med her, og en glidetakt, så hoppede jeg op. Og så landede jeg bare ned lige ovenpå ham, ikke? Og så satte jeg bare hånden ned i struben på ham, og så løftede det min hånd. Så var der helt stille på hele pladsen. Og så sagde jeg, you're doing that one more time. Ja. Og så holdte jeg hånden her over ham, og han lå bare og sprallede, ikke? Og så hver gang han sprallede, så glemte jeg lidt over på halsen. Så Kenny Sam, så han gik ind og sagde, hey, stop. Og alle sammen, det var helt stille. Men så var der sat respekt, og så var det, så var den bort ud af verden. Men der skal alligevel også noget mentalitet til at gøre sådan noget. Det er jo det, altså der er mange, der knækker på det, altså unge mennesker i dag, og altså også den der hårdhed, der er i omklædningsrummet, tonen og hierarkiet og alle de ting. Jeg tror så nok, at det var hårdere, måske lidt hårdere dengang, end det. Ja, helt vildt. Jamen, det var helt vildt. Jeg spillede jo mod Vinnie Jones, han spillede jo i Wimbledon dengang, og der var de lige blevet pokalmester. Det er ikke meget sjovt at se ham i de film der. Han er stylo, men jeg kan faktisk godt lide ham her. Han var totalt crazy, han gik direkte op til mig, og det så ud som om, han er med skarpe øjne og sådan noget der. Og så det der mærkelige hoved, han har, det kan godt virke sådan lidt ondskabsfuldt, når man ser ham. Ja. Og så går han direkte op og siger til mig, prøv at
du har ikke nogen ben eller gå for den dag, sagde han. Så sagde han, let's see, sagde han, så du ved ikke, og så... Ja, ja. Så og vi havde nogle gevaldige slåskampe der, ikke? Men det var da klart den værste også, fordi man havde jo for at vi er inde, now you have to play against Winnie Jones. Ja, ja, this is the worst experience for all, ikke? Altså, players in England. Ja. For det var frygtet, og så noget der, men jeg har altid været god til at time og mit opspring og alle sådan nogle ting der. Så jeg, hver gang, at bolden kom op, så lige mens den var i luften, så rykker jeg ud til siden, ikke? Så de har svært ved at, at holde mig. Og så kom jeg så ind. Og så time jeg, kunne jeg lige hoppe op og flænge videre eller sådan noget, hvilket så selvfølgelig også resulterede i, at man fik et par huller i hovedet en gang imellem. Sådan jeg kan tydeligt huske, at Winnie Jones, der var jo sådan en, der var jo sådan en helt film om de der svinske tricks, han lavede. Ja, det er sygt. Altså, vi slog også det. Altså, vi stod jo også over det her, og han stod næv og alt muligt, og man får lige et hak i siden og sådan noget der. Men det var jeg jo... Men det passer vel dig meget? Det passer mig fint, fordi at... Altså ja, da jeg kom hjem til Danmark, eller da jeg spillede for AGF, der sagde John Stamme til mig, at vi spillede vokalfinale også mod Brøndby på et tidspunkt. Og der sagde han, nu går du bare op til Kent, så jakker du ham bare noget. Så jeg startede med at gå op til Kent Nielsen, ikke, og trådte ham over til ham, ikke, gik baglands. Åh, undskyld, sagde jeg så. Du ved, ej, det gør ikke noget, sagde han så. Men han var så sød, Kent, ikke? Ja. Og jeg hakkede ham i maven. Sagde han, ikke? Og du ved, ikke? Og jeg vendte rundt og løb. Og jeg gjorde en masse ting, og så stod jeg sådan med sine store lapper sådan over skulderen på mig, sagde han. Ej, ja, Frank, så nu skal vi lige slappe lidt af, ikke? Så sagde jeg, jamen, det er sgu da John, der har sagt, at jeg skal gøre det, sagde han så. Og så kunne jeg ikke lade være, jeg fik sådan en melin helt med ham, ikke? Så, han var så god, og han var så sød, og han var så ren også. Ja. Altså, han gik godt nok ned i nogle glidetakninger og sådan noget, men det synes jeg var, men de var fair. Så han tog mig på en helt anden måde, ikke? Omvendt psykologi. Ja, det var faktisk omvendt. Og det respekterer jeg faktisk, og jeg synes også, altså, han var faktisk fantastisk at spille over for det. Ja, men han gjorde det også en... Men når man troede, man var forbi ham, ikke? Så kom hans lange krop jo lige ned, og så kastede han sig, og så kunne han lige sådan fiften ud til siden, ikke? Med de der lange ben der. Ja. Det var fantastisk. Han var sjov at spille overfor. Ja. Jeg har set, at du har ikke været særlig lang tid i forskellige klubber, du har været i. Nej, det var fordi, jeg var så god det år, da jeg var der. Så fik jeg et tilbud. Jeg havde altid, det havde jeg også i min kontrakt, det havde jeg altid haft i min kontrakt, og det var, at hvis der kom nogen, fordi jeg var forholdsvis billig. Ja. Og der til Newcastle, så sagde jeg, hvis vi rykkede ud, fordi de lå lige sådan, du ved, de var lige startet op og havde kommet dårligt fra start. Mm. Og så sagde jeg, hvis vi rykkede ud, så ville jeg have sådan, at jeg kan gå, for det, hvis der kommer en. Det var et godt råd, jeg fik fra en også. Og det har jeg sat i alle kontrakter. Og det har sådan set kunne køre efter lige fra start til slut. Ikke? Ja. Det var, at hvis det var sådan, at der kom nogen, at så ville jeg have et maksimum i min kontrakt. Mm. Så det er jo blevet solgt for, og det ville jeg have sådan, at jeg kunne gå efter i det, først, den første. Det er jo ikke alle, jeg kunne få det sådan i, men du ved godt, at man havde, at man havde en chance for at komme væk, så man var låst i det der. Ja, man havde en lille dør på klemmen der. Mm. Mm. Og så var det Bursaspor, ikke? Nej, så da jeg spillede i Newcastle, så røg jeg til Brøndby. Brøndby, ja, det er rigtigt. Ja. Og hvordan kan det være? Jamen det var fordi, at jeg havde spillet rigtig godt. Vi spillede jo en kamp mod Brøndby, hvor vi var spillet ud af banen i første halvleg der mod AGF. Og pokalfinalen også, hvor jeg røg ned som venstre bakker og skulle ligge og passe Brian til sidst. Fordi vi havde tre angriber på bænken, fordi vi regnede med, at vi kom for skider. Men det gjorde vi faktisk ikke. Vi spillede faktisk rigtig godt i den kamp. Ja. Og vandt den også over dem. Men vil de jo gerne have mig, da de solgte Brian. Ja. Så der spillede jeg, så var de over at spille en kamp mod os. De var sådan en eller anden turné derovre. Fordi de har solgt en spiller til en anden klub, og så vil de op og spille mod Newcastle også. Og der så de så mig. Der spillede vi mod dem, og spillede jeg også godt. Der var Kent Nielsen også med. Der spillede jeg mod ham en gang til det. Men der havde vi det sådan, jeg fik det sådan i min kontrakt, at jeg kunne gå ud af det der. Og så, du ved, der så Brøndby så, at de ville have haft mig, før jeg kom derover. Og så kunne de ikke det, og så vil de så have mig igen efter det der. Og der var vi så rykket ud derop, og så tænkte jeg bare, Vi rykkede ud i Newcastle. Ja. Så tænkte jeg bare hellere spille i, og der solgte Brøndby jo sat en spiller ud, som Bayern han solgte brød. Mm. Så tænkte jeg,
derover for at tage et spring derover. Jeg fik en god kontrakt med dem, og jeg lavede også 4 år med dem og alle mulige mærkelige ting, men også sådan, at jeg havde en chance for, hvis det var. Ja. Men det blev 2,5 rigtig gode år, og Morten kom til, og vi kom jo langt i UEFA. Var du med der? Ja, jeg var med der. Ja, ja. Kraftedeme også ærgerligt ind i rum. Ja, ja, det er jo en af de... Ja, det var helt vildt. Altså, vi havde, altså, vi havde dem virkelig under. Jeg tror aldrig, der er nogen dansk hold, der kommer sådan i afsted. Det var ligesom mesterholden. Der var der ikke noget, der hed mesterholden. Nej, nej. Altså, det var de gode hold, vi mødte der. Nej. Vi slog sat med nogle gode nogen ud. Ja, jeg husker Frankfurt. Ja, Frankfurt, vi spillede også mod Leverkusen, og vi spillede mod Moskva og de der hold. Altså, det var sådan nogle rigtig, rigtig hårde hold at spille mod. Så Rudi Føller. Ja. Roma. Ja, ja, lige nøjagtigt. Det var så ham, der afgjorde den der i over 10, næsten, eller lige der omkring i hvert fald, ikke? Ja. På sådan en kluntet spark. Men hvor lang, altså, fra Newcastle til Brøndby, hvor lang tid var du så i Brøndby første omgang, inden du... 2,5 år. 2,5 år? Ja. Og så stod den på Tyrkiet? Der kom jeg så med på landsholdet der. Ja. Det var faktisk også lidt sjovt. Og der var Richard Møller kommet til, eller hvad? Der var Richard kommet til, ja. Og så bliver Sepp jo træner i Tyrkiet og stoppet dernede. Og går så over og får en klub derovre. Og der vælger jeg så at sige fra, fordi jeg havde lidt med Morten Olsen sådan. Han kunne ikke... Sådan, nå, ja, jeg har sagt noget i avisen. Ikke fordi det var ondt om ham, men altså... Det er i starten af... Så sagde jeg bare, at... At han er selvfølgelig også... Ja, tog mig af de to... mørke spiller, vi havde for Nigeria, Richie og Friday, og vi var i biografen, og så blev vi interviewet af Brøndbys egne avis, og så sagde han, Morten er da også meget at lære som træner, for han spurgte mig om Morten, ikke? Mm. Så sagde han, men den mest fantastiske træner, jeg nogensinde har trænet under, altså sjovt på den måde, han har sat det sammen, og alle de der ting. Og så vil her det, så sagde han, han har da også meget at lære, blandt andet det der, eller det eneste, han faktisk havde at lære, det var det der med, du ved godt, hvordan de forskellige spillere skal behandles. Det synes jeg, han manglede lidt af. Ja, ja, ja. Og det synes jeg var rimelig harmløs, ikke? Altså, fordi at når man skal sige noget, jeg synes heller ikke altid, man kun skal sige, at det er positivt at slikke nogen i røven, som det, hvor det ikke passer. Altså, jeg synes bare, man skal sige det, der er, uden at nå, ikke? Altså, jeg sagde bare, det var jo det der med, altså, hvad for nogle spillere skal æse med hårene, og hvad for nogle skal med mod hårene. Ja, ja, ja. Og sådan er det jo. Det er jo sådan noget, der skaber et godt hold, ikke? Hvis man kan læse hele holdet, ikke? Så det var hans mandskabspleje, men ikke hans faglige kompetencer. Mandskabsplejen var for den sags skyld god nok, men du ved godt, det der med, altså, han havde sådan med, det var fordi, han delte det op i ministerposter. Okay. Socialminister og statsminister, det var anførende, ikke? Og sådan, du ved, sådan var det hele vejen igennem. Ja. Og der kunne han godt sætte nogen, ligesom de kan i dag, også sætte nogen på de forkerte tabarter, ikke? Mm. Og det er jo sådan noget, jeg synes, at der er en fejl lidt ved noget af det også. Mm. Så, Så det var det, der gjorde, at du... Så kom det på avis, så kom det i Brøndby-avisen, så smed han bare i holdet. Nå. Og så købte han Claus Nielsen hjem. Det var ikke for at signere Claus Nielsen, men der var han altså ikke god. Nej. Og jeg var klart langt bedre. Ja. Men jeg havde spillet de første 11 kampe, ikke, og score og lag. Altså, jeg er også en, der spiller for holdet, ikke, for jeg vil vinde, ikke? Og jeg vil vinde på den måde, at jeg kan vinde på, ikke også? Mm. Og det er også ved at være holdspiller. Ja. Det er sådan set også det fodbold, det drejer sig om. Og så kan jeg huske, så havde han ham med derud, og så spurgte jeg så, om han skulle have mig på bænken nu i Lyngby. Ja, det skulle han. Så sagde han, jeg har været syg et par dage i ugen. Så spiller jeg med anden hold for lige at få blive frisk her og sådan. Jeg havde lige 3 syge, da jeg lå med noget influenza eller noget. Mm. Så sagde jeg, så spiller jeg lige den lille turnering ude i Morlev, og så... Så er jeg frisk igen næste uge. Jeg er ikke ude at se på bænken ude i Lyngby. Nej. Det er verdens kedeligste stadion at spille på og sådan noget. Så sagde de mig ikke rigtig noget. Så var jeg også sur. Ja. Så gik jeg ud, så scorede jeg 9 mål i de der kampe. Og vi vandt den der lille mållave der med anden hold. Og vi kunne komme ud om lørdagen og hygge os og alle mulige mærkelige ting. Det var rigtig sjovt. Og så ugen efter, så blev Claus til skadet. Så skulle jeg så direkte ind på holdet igen. Mm. Det kunne han ikke komme udenom mig. Nej. Så scorede jeg 2 mod Næstved og lægge op til en og spille en helt fantastisk kamp. Og det griner, der havde jeg jo lige haft lidt små problemer med ham under træningen i ugen, hvor han lige pludselig satte mig udenfor, fordi han havde læst den der artikel, hvor Finn
hvor jeg går og sagt til Finn, han skal ikke sætte mig uden for træningen, så var fedt taget mig med over i omklædningsrummet og sagt, Morten, prøv nu her, du holder ikke nogen spiller ude for træningen. Er det forstået? Det var sådan lidt pinligt, man skulle se. Og Finn, ligesom, var, Finn Andersen. Det var direktøren. Ja, det var direktøren i Brøndby ja. Engang. Og så hvad hedder det, så ringer Finn til mig efter kampen. Han siger, at vi skal lige spille 10 mod 11. Så sagde han, vi kan bare spille 11 mod, eller 9 mod 10, sagde han. Og så sagde han, skal vi bare spille 10 mod 11, så kan Fransen gå med også, så jeg ikke skal være udenfor, sagde jeg så. Men det kunne vi ikke. Så det var for ligesom at skrege, eller for at han ville sådan ligesom holde mig lidt udenfor. Ja, ja. Så gik jeg over og sagde, at det giver jeg ikke. Jeg giver ikke stå udenfor træningen. For jeg ved, at jeg var afhængig af træningen. Min stil var afhængig af, at jeg fik træning. Mm. Og så da jeg scorede de der mål, og så ringer han ud til mig til landsholdet. Ja. Jeg har jo spillet helt godt i en periode også. Ja, ja, ja. Det var helt misvisende, at han gjorde det der. Ja. Så ringer Finn over til mig der om aftenen, når vi er færdige der. Og så siger han, hvad der er, Frank? For han er jo taget mig i forsvaret. Ja. Pisse godt gjort af Finn. Så siger han, Finn, hvad, har du en øl i hånden? Ja, det var sådan efter kampen. Ja, ja. Har du en stol at se på? Nej, sæt den lige ned. Jeg har bare den fedeste fornemmelse på det her. Og jeg er så glad for, at jeg bakket op, og jeg gjorde alle de der ting. Og ja, tak, Fink, og alt sådan noget, der sagde jeg så. Og jeg er så lykkelig over, at du scorede de her to mål. Tak, tak, og sådan og sådan. Og jamen, hvad så? Så sagde han, jamen, jeg har bare den vildeste historie til dig nu her. Jamen, hvad nu? Jamen, Rik, han har lige ringet til mig, at du er udtaget til landsholdet. Okay. Det var bare fedt, ikke? Så morgenen stod rigtig i en kattepine der. Ja. Altså, du kunne ikke bruge ham i sidste weekend, og du kunne ikke, og nu er han udtaget til landshold og scoret to mål, og hvorfor er du sådan overfor ham? Mm. De kendte jo godt historien, ikke? Ja. Så. Ja. Men det holdt ikke ved, og det var ligesom, forholdet var ligesom ødelagt. Det var ødelagt, for jeg sagde ja. Faktisk til ham, at jeg vil gerne blive. Ja. Og så var der nogen oppe og kigge på Jesper Christiansen, 1860 München, og så de mig der og lavede de to mål der. Ja. Og så ville de jo have mig. Og så var der det der i min kontrakt, ikke? At jeg kunne gå. Sådan hed Tyskland? Ja, så blev den 1860, og så kom jeg lige tilbage til Brøndby et halvt år. Ja. Og så og var Morten væk der? Der var Morten væk, der ja. Blev han så fyret i mellemtiden. Okay. Og så, de var ked af, at de ville komme af med, og vi skulle af at skilles på den måde der. Ja. Så de ville gerne lave en med mig igen der. Og så og så var det, at der spillede jeg så lidt som amatør, fordi at vi rykkede ud dernede i 1860. Ja. Og der gik jeg så ud, fordi så blev jeg låst lidt den der bossmanddom, fordi så tænkte jeg, så går jeg bare hjem og spiller som amatør, for jeg er nødt til at have et udstillingsvindue. Mm. Jeg vil gerne spille videre for 1860, men de vil lave om i min kontrakt. Og det var første Bundesliga, du kom ned til? Det var ja, anden. Anden? Okay. Ja. Så jeg rykkede fra anden ned? Ja, vi rykkede ned der. Okay. Og så sagde jeg, at jeg lavede to år mere, og jeg spiller selvfølgelig gerne de to år, men jeg vil ikke lave om på min kontrakt. Nej. Altså, det ville de så have, jeg skulle gøre. Så jeg vidste, at der var en anden angriber. Han fik det her. Jeg var landsholdsspiller, men han spillede pissegodt, og jeg var topscorer det hele. Mm. Så jeg synes ikke, at det var fortjent. Så der kørte jeg, så tog jeg bare hjem, så lavede en aftale med Brøndby. Jeg startede med at over i Åbring rengøring, og så gør ren, og så spillede jeg bare som amatør. Ja. Spillede to kampe, scorede to kampe, og så blev jeg låst af debut. Var Carsten Åbring ude i Brøndby på det tidspunkt? Ja, der var han ude i Brøndby dengang. Ja. Okay. Ja, det er vanvittigt. Så var jeg låst. Og så var det jo, at vi skulle, så sagde jeg til dem, det er åndssvagt, jeg låste mig, for altså, på nu her, så har jeg jo slet ikke nogen klub. Altså, du er indtil den der bossmanddom, den blev afgjort. Ja. Men så gik jeg sådan lige en tre måneder. Så fik jeg lov til at spille for AB en to-to-kamp ja. Mod Saarbrück, eller sådan noget, der skulle lave en lille kontrakt med dem for to kampe, men altså, tjente jeg lidt ekstra der. Mm. Spillede én kamp. Og ved at skære af, men skruede to kasser, så det var fint. Ja. Så vandt i den der to-toen der, så det var fint. Så men, der fik jeg mit debut OB, så jeg har lige en debutkamp deroppe. Ja, men så kom du... Så var det Sepp, han kom derinde, så ville han jo have mig. Sepp? Så han kom til Bursa. Ja, okay. Ja, så hentede han mig. Ja. Og så sagde jeg, det ved jeg godt. Ja. Der, altså for Brøndby der. Ja. Og der scorede du en del mål nede, så jeg. Ja, det gik godt. Der var også var der lige et år, altså fordi ja. Der var topscorer, så fandt jeg bare til ham. Okay. Men det var jo at forhandle nye kontrakter hver gang. Det var jo spændende. Ja. Det var ligesom at tage sin barbo under armen og så være kontormand, for det har jeg jo aldrig prøvet at være. Ja. Vel, så, og du forhandlede selv, eller hvad? Ja, forhandlede selv. Ja. Det gjorde jeg. Altså, Per Bjergaard var med mig nogle gange og altså, du ved, at lave altså, kontrakten og sådan noget der, ikke? Mm. Men ellers så... Jeg vidste godt, hvad jeg skulle have i løn og alle de der ting og sådan noget. Altså, det kunne jeg godt lide. Så er der også lidt penge at spare der. Ja, ja, men altså... Ja, det er ikke bare, hvor udbredt agentverden, ja, den var det ikke engang. Nej, men det var noget, ikke? Og men altså...
det var fint nok, men jeg vil bare, jeg kunne godt lide Per Bjerregaard, og han har behandlet mig godt i Brøndby, og så jeg vil, han, jeg så ringede til ham en dag, da jeg var oppe og spille landskab oppe i Norge, og så skulle jeg til Tyrkiet med dagen efter, så sagde han, ved du hvad, jeg skal alligevel lægge nogle lån om, og når det kan jeg se, at gøre i flyveren, så tager jeg med dig derned. Mm. Altså sådan var han over for spillerne, ikke? Okay. Og jeg havde jo egentlig i for sig ikke noget med Brøndby at gøre, vel? Nej. Og det var bare mit skifte efter Bursa, og så til Fenerbahce, ikke? Ja. Var det lige så hysterisk dernede, som man har hørt? Altså, ja, fuldstændig vanvittigt. Ja. Fuldstændig vanvittigt. Ja. Altså, men havde fanatisme og alt muligt. Ja, ja. Havde Fenerbahce ham der den sindssyge præsident på det tidspunkt? Ja, det sindende, ja. En dansker. Ja. Altså, han var været udvist her i Danmark, ikke? For et eller andet, ja, mærkeligt. Gift med en dansk kvinde. Ja, sådan var det. Ja. Jeg er et godt forhold til ham. Ja. Men hvorfor blev det så kun til... Det blev ikke til særlig mange kampe. Ja, der røg jeg jo... Det blev skadet også. Ja. Altså, jeg røg mit korsbånd der. Ja. Og så er det, jeg havde lavet 2 år med dem. Det var faktisk min bedste kontrakt dengang. Ja. Og der, hvad her, det var faktisk bare lidt sørgeligt, ikke? Fordi at, så ville jeg jo godt ned, og jeg kom i gang igen sidst på sæsonen. Mm. Og hvad her, det score, var det 3 mål eller sådan noget, lige i de sidste 3 kampe eller sådan noget. Jeg tror, det var 3, ja. Mm. Og der, hvad her, det... Der synes selv, det gik godt og var ved at komme op igen i gear og sådan noget. Selvfølgelig svært at komme efter en korsbånd og knoglebrud og 2 blodpropper og alt muligt i benen, ikke også? Har du haft alt det? Ja, det fik jeg. De stoppede, fordi de skulle have korsbånd, ledbånd, menisk og knoglebrud. Og hvad hedder det, så skulle de operere så mange ting i knæet, og så havde de jo opereret så meget, at og så havde han ikke sagt, at jeg skulle lave de der benepumpe, og så stoppede alt blod i den hele lægen. Så mine 2 største så røg jeg bare lige op på intensiv lige pludselig, så mit ben, jeg tænkte, fanden, jeg brænder helt vildt. Hvordan har du det af, så? Jamen, det går, men altså, okay. jeg er på flexjob nu, ikke også? Ja. Men jeg kan ikke ret meget, jeg skal lige ligge og hvile en gang om dagen med benene opad. Jeg skal have skiftet mit knæ, og det skal være nu. Men du kan gå en golfrunde. Ja, det kan jeg lige, altså. Og så hvad her det der har lige været hjemme. Jeg nåede lige hjem og ligge med benene opad. Ja. Så tager jeg hævelsen. Ja. Og så kan jeg gå lidt igen, men det gør så ondt nu, og jeg har så meget gener af det. Men de sagde jo, at jeg skulle vente til jeg var 60. Ja. Men det kan jeg ikke. Nu er jeg bare nødt til at få det gjort. Ja. Ja. Så landshold, det har selvfølgelig også været en stor del af din karriere. Det begrænser så meget tid vi har, men jeg skal lige høre 11 landskampe og 5 mål. Første, der har den... Ubesejret også. Ubesejret? Ja, jeg tror, jeg har det hurtigste. Det var der en, der sagde, det var faktisk ham nede fra Aarhus Folkeblad, der sagde til mig. Ja. Jeg havde det hurtigste landskampsmål. Okay, det er du også godt. Og så var jeg topscorer, var det ikke i 94, der var der ikke andre, der scorede så meget flere end mig i det år. Ja. Og det var lige der Flemming havde med skade. Jeg har sådan ligget lidt under både Flemming og Brian og nogle af de andre der, ja, ikke? Så... Det er også nogle af dem, der kommer navn, ikke også? Det er jo klart, at de vinder lige i. Ja. Jeg skrev 3 spørgsmål til dig, som du lige skulle tænke lidt over. Ja. Og du har sat med spillet med mange gode spillere, men er der en, som lige popper op? Den værste, jeg har spillet overfor. Ja. Det må jo, altså det er nok Vinny, fordi han var jo skør i hovedet, ikke? Altså, ja. og man, altså selvom man ikke, jeg ikke frygtede noget i den forstand, så ser den jo ind i hovedet alligevel, ikke? Så altså den skræmme kampagne, han laver og alt det inden, ja. Altså det er jo klart, altså man skal have en fantastisk psyke, og det har jeg da også, men det var den værste kamp, for jeg skulle passe på hele tiden, for jeg vidste, han kom bare. Ja, ja. Med knopperne og ned i bagefter, så jeg kunne nå at hoppe, ikke? Ja, men det er ikke, man vidste ikke, hvad han kunne finde på. Nej. Så den bedste, den har jeg sgu tænkt lidt over, men det vil jeg have taget en målmand, fordi hvis jeg skal tage efter... Den bedste, hvem, du har spillet sammen med? Hvem det næste gang? Du næste gang, ja. Jamen altså, der vil jeg have taget Michael, fordi det er, han er jo ved en kort til verdens bedste. Var det her så? Nej, næste gang igen. Næste gang igen? Ja. Ja, han er måske lidt svær at komme udenom. Ja, ja, men ellers så må det jo være, hvis man skal tage efter, hvem der sådan har været højst på ranglisten, så må det jo absolut være Michael Laudrup. Ja. Så kører bare lige ned for enden. Ja, ja, det er fint. Ja, det er jo altså den største fodbold. Det er jo den største dansker, han har haft, ikke? Og det er jo, hvis jeg skal sige nogen, jeg har spillet mod, der er ikke nogen, der har været større end ham, nej, altså i mine øjne. Nej. Så det må jo klart være ham, ikke? Men ellers så smager jeg... Det var en fantastisk vinderevne, eller vindergen også, ja, og sådan noget, og det var meget smak, var meget sammen dengang. Var det? Og, ja, det er helt... Ja, næsten, I spillede også sammen i Brøndby, næsten også? Næsten der og nat, og trænede sammen og udviklede hinanden. Og, ja. Så det var,
det kunne man godt lære meget af. Spændende. Største oplevelse her på falderæbet, hvad... Ja, det er jo svært. Altså, jeg vil jo sige, alle mine ophold, fordi jeg har jo haft sådan en fantastisk ophold. Mm. Den tager godt imod. Jeg har gode venner alle steder i de klubber, jeg har været, og de lande, jeg har været i. Jeg er faktisk også i Lille i Frankrig også. Ja, det... ja, men altså... Jeg har haft en sindssygt fantastisk oplevelse med min fodbold. Mm. Og jeg havde slet ikke troet, at jeg kunne komme så langt, og så... kvæg min skade og alt det, jeg har været igennem, og dit og datten og sådan noget der. Der er det bare, altså, jeg vil sige landskampene. Jeg har jo selvfølgelig to Danmarks mesterskaber med Brøndby, ja. Og jeg har en landspokal med AGF og Brøndby. Men, jeg vil sige, det største, det er jo altid at stå inden for mig. Ja. Det var det, for dengang jeg var dreng, det var, at vi landsholdsspillere. Ja, præcis. Eller kunne sige, at man har været det, ikke? Ja. Og sådan noget der. Ja. Og har prøvet det. Ja. Så det synes jeg, det gav kuldegysning hver gang, man stod og sang. For 42.000, eller hvad der var derinde. Helt enig. Sidste spørgsmål. Er der noget, du ville have gjort anderledes, hvis du kunne skrue tiden tilbage? Er der noget, du ville... Nej. Nej. Ingen skid. Du fortryder ingenting. Ingen skid. Ligesom Stig. Ja. No regrets. No regrets. Ja. Jamen, jeg har faktisk ikke noget, jeg fortryder. Men altså, selvfølgelig, altså, man skal jo bare passe på med at sige sådan noget af i livet, ikke? Fordi livet har jo op- og nedture. Ja. Man er bare nødt til at tage nedturen også i en stiv arm, fordi efter nedturen kommer en optur, ikke? Ja. Det er ikke sådan noget med, at man kan ikke hvile på laverbærene, men man skal, hvad hedder det? Det er flot. Men altså, det er jo bare det, altså, det er også min, det er også ligesom, det er min motto, ikke? Altså, ja. Op på hesten igen, ikke? Og det siger og også til mig. De her nedture, de er også med til at forme en, ikke også? Det er det, der gør en stærk, og livet, det er altså ikke bare lut og lavkage. Nej. Altså, dem, der siger, de er lykkelige hele tiden, ikke? Altså, de lyver, fordi ellers altså, er du tandpine, så har du et eller andet, ja, eller så skal du støvsuge, eller ja. Eller men altså, der er jo altid nogle ting, som man ikke gider, men der er også nogle ting, man skal igennem i livet, ja, ikke? Så det er... Præcis. Ja. Det var det. Frank, det var fantastisk. Ja. Men det var lidt og smart og fedt. Fedt at høre om... Hvordan kører det her så? Er det fra hvad? Det er YouTube. Okay. Klasse. Og jeg tænker, den kommer ud. Hvis jeg når at få redigeret i dag, så kommer den ud her senere i dag. Ja. Du skal bare søge på mit navn inde på YouTube, så, okay. så kommer det frem. Ja. Der ligger allerede en 4-25 andre derinde. Hmm. Jamen det skal det ind og se, så. Ja, gå lige ind og lure på det. Kan man godt leve af det? Eller hvad? Nej. Laver ved siden af, ja, eller sådan? Ja, det er bare, det er rent. Sjov, eller? Ja, det er rigtig sjov. Har du ikke noget spændende, eller er det divisionsmæg, eller ikke noget over? Nej, ikke endnu. Nå. Altså, man skal først op og have et vist antal følgere og ja. Visninger og sådan noget, okay. før man kan begynde at generere nogle penge på det. Men altså, jeg har jo et efterskolejob ved siden af, nå, okay. som jeg har haft i 10 år. Og det er du glad ved, ikke? Ja, det er ja. Rigtig meget. Fedt at have med barn at gøre og sådan noget. Så det her, det er egentlig det er lidt et coronaprojekt. Altså, ja. Da det startede ud, så tænkte jeg, at det kunne være meget spændende. Det er fedt sådan noget der. Jeg synes, ja. Det er fedt, at folk de tager initiativer og gør noget og sådan noget. Ja. Jeg synes, det er vildt spændende i hvert fald at ja. Høre om forskellige karrierer. Og specielt din nu, når vi ikke har... det er rigtigt. Har krydset så meget. Nej. Ja, det var mere Troels Bæk og Jul og Skov og dem, der kom på Silkeborg. Ja, præcis. Jeg spillede imod. Morten Brun og sådan noget. Ja, Morten Brun, ja. Så du skal have 1000 tak. Mm. Og så må du ind og... Leon, skal jeg tage den her med? Du kan alligevel ikke drikke den. Så kan ja. Jeg godt drikke den. Det er en af dem, der lige skal smage. Tag den endelig med. Sponserer du lige, Christian? Det er bedste. Nej, det er ikke sådan lidt. Det skal ind og lægge mig bedt lidt op. Ikke, så... Ja, tak skal du have. Ja. Jeg har taget dagens for i dag. Ja. Men vi må have en runde golf en dag, eventuelt. Ja, klar. Du kan bare sige, hvis du er i byen. Ja, det skal jeg nok. Vi kan altid gå herover og spille. Jeg har Jan Lauritsen, han er jo chef derovre. Sådan okay. Der kan nok godt sponsorere sådan en billet derovre. Ja. Det vil jeg gerne. Ikke? Så du kan bare ringe, hvis der er. Det gør jeg. Vi snakkes ved. Det gør vi. Hej hej. Hej. Yes, der kommer lige en masse unge mennesker her. Frank Pingel, en meget, meget interessant snak, og en meget, meget interessant fyr. Helt vildt, hvad han har prøvet, og hans måde at fortælle det på, det er jo fantastisk at høre på. Så jeg har følt mig virkelig underholdt, og det håber jeg også, I har. Som altid, få nu trykket på den her røde subscribe-knap hernede. Det koster ikke noget. Endnu en gang, tak fordi I så med. Og ja, jeg håber, I synes, det var interessant.